så blev det torsdag aften. Klokken er 10, og Jens har lige hentet mig. Vi skal ud og se nogle salte i dag. Så velkommen til Snivuniverset. I dag prøver vi at lave lidt noget andet, end det vi ellers normalt har lavet. Danser vi ud på Glostrup Hospital, hvor Emil er ude. Ham skal vi lige mødes med. Så ser vi lige, hvordan det spænder af. Så er vi kommet frem til Glostrup Hospital. De havde jo saltet lidt her. Nu hopper I med op i ladsalteren, som kører her. Der kører kort på en lille og en stor maskine her. Så kan I lige se, hvordan det foregår i ladsalteren. Og så på et tidspunkt så hopper jeg lige ud og ser den lille maskine, hvordan det foregår. Og så kører vi over til Hvidovre Hospital bagefter. Og så tager vi lidt andre billeder derovre. Men så kan I lige få en fornemmelse af, hvordan det foregår herude i praksis. Det er mørkt, det er stille, det er lidt koldt. Man kan se ånden. Og der er ikke så mange mennesker i gang. Det er sådan, det er typisk er, når der bliver saltet her om natten eller om aftenen. Så følg med. Det bliver sjovt lige at få lov at se lidt. Meget salt smider I typisk på herude? Det kan være på en kvart, mellem en kvart og en halv. Alle er lige på vej. Okay. Man kan se, vi har været herinde og salt i går. Alle de våde pletter der. Og I har været her i går også? Ja, det var her i går. Okay. Det er høj prioritet i hospitaler. Ja. Hvor lang tid har du kørt snerydning? Jeg startede sidste år. Også for Simon. Er du så også dernede fra? Nej, jeg kommer helt ned fra Vordingborg. Vordingborg? Ja. Hold da kæft. Ja. Så er der lidt vej at køre. Ja. Så det er ikke lige traktoren, du tager? Nej, jeg er med i Holbæk og læser op. Ja, okay. Og så kører vi herinde. Det er anden år, I kører de i hospitalet, ikke? Eller hvad? Jo. Inden vi kommer på Hvidovre Hospital, så er vi kommet frem til Circle K herude på Kættevej i Hvidovre. Så vil jeg lige vise jer det her med nogle gange, hvornår man salter, hvornår man ikke salter. Det er jo knastørt i dag, men som vi ser på pladsen her bag mig, Jens skal nok lige filme det. Der er der vådt over det hele. Vaskehal, folk vasker biler, solen har skinnet i dag, og så kører vaskehallerne hele tiden. Og faktisk ligger vores salt tilbage stadig fra i går herover, men samtidig er der faktisk lidt is lige nede under det. Det tager det lige om lidt, og så er det væk. Men det er nogle af de her differentieringer i kunderne. Nogle skal have saltet oftere end andre, fordi behovet simpelthen er større. Sådan et sted her som her, der kører den der vaskehal døgnet rundt. Der skal der så køres noget mere igennem, for at sikre kunderne kan færdes sikkert her. Så tanker vi noget kaffe. Skulle koge kaffe. Og så kører vi på Hvidovre Hospital bagefter. Nå, så er vi kommet frem til Hvidovre Hospital. Vi er ved dialyseafdelingen. Det, der er lidt specielt ved det her område her, det er et p-dæk, der er herinde, som er hævet over terræn. Og det vil sige, selv i nærmest 1 grads varme, har vi faktisk et glat p-dæk. Så er det så SF-sten, som bliver underafkølet. Typiske belægningssten osv., de bliver noget koldere end asfalten lige herude. Og her får vi lige filmet, hvordan saltningen foregår her. Så det er bare sådan en stille og rolig video, hvor vi viser, hvordan det foregår ude i praksis. Ikke så meget kendt videnskab i det. Gutterne, de er jo sådan klassificeret ved, at de lever altså i maskiner, og de er hurtige. En fuld saltning. De to hospitaler her, de to folk her, tager cirka 3 timer. Sammenlagt 3,5 time. Så er der selvfølgelig noget kørsel, noget afrækning, noget tilrækning af bilerne, og så er der afvaskning af dagen omme. Så det er trods alt stille og roligt, men det går himmel hurtigt.
så er kontormanden kommet til at fryse og skal til at vende snuden hjem af. Det var denne dags afsnit af Snivneværset. Det var lige kort, I så, hvordan det fungerer, når de salter. Det her er jo en plads af mange. Der er cirka 1100 af dem. Ikke lige så store godt nok. Til vi ses igen, må I have godt, hvis der er nogle spørgsmål, som er her i kommentarfeltet. Så tager jeg gerne og uddyber, hvad der er foregået, eller hvad det er, jeg render og laver til hverdag. Så indtil da, vi ses.